Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Jeg elsker at danse, og skal jeg ret godt lide Hvorfor er du her i dag? Ja, det er nok mest på grund af vennerne og så også musikken. Det er jo helt i orden. Det er optimalt. Ja. Og hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Lille Skensved. Nej, det er nærmest. Det er ved siden af Roskilde. For at give mig noget ordentlig gas. Og på musikken selvfølgelig. Hvorfor er du her i dag? Jeg har faktisk med arbejde. Jeg arbejder i en ungdomsklub, og så har jeg lovet at tage nogle under med. Så jeg har siddet en tur på Fredericia Ungdomsklub. Hvorfor er du her i dag? Jeg ved ikke, hvor jeg er. Øl? Det er dejligt. Scenen ændrer sig vedrørende dansen og fremmødet og så videre. Jeg har meget, man kan godt mærke, til at starte med, der var det meget, altså dansen gik op i, og musikken var egentlig så lidt mere en biting. Og musikken har fået, altså det har meget større betydning i dag. Altså det er sådan lidt ambivalent i forhold til det, fordi ja, altså, det er både fedt, og det er ikke så fedt, fordi det gør også, at dansen ændrer sig, og man kommer meget, så mange af de der crews, man kan se i dag, der er ikke helt så stort fællesskab, som der var for 2 år siden. Det er lidt ærgerligt, men omvendt, det er måske også kulturen, der er i dag, samfundskulturen, der gør det. Med det. Hvor mange år har du været her sådan scenen? Altså jeg er ikke så meget i hardstrike scenen der, men jeg har været her med alle år. Og første gang vi mødtes hernede, hvor vi var 30 mennesker og en ghettoblaster og så til nu. Okay, hvor kommer du fra i landet? Jeg er fra Fredericia. Hvorfor er du her i dag? Det er skide fedt at være til meetup og møde sine venner og møde nye. Jeg kommer her i dag, fordi jeg er kolonierskønt og fordi det er sjovt med med folk og jeg er lige som kan. Hvor kommer du så fra i Danmark? Jeg har også kommet fra den første by på Sjælland, jeg kommer fra Skorsund. Og hvorfor er du her i dag? Ja, det er fordi, at jeg godt kan lide fællesskabet og vennerne og musikken. Og hvor er det, du er fra? Jeg er fra Greve, som ligger rigtig langt væk herfra. Hvorfor er du her i dag? For at møde nye mennesker, og hvis jeg bedre mamma, hvis jeg kan. Og hvor kommer du fra i Danmark? Hvorfor er du her i dag? Med musik.
Fighting for our freedom, the world will know this fear. Defend the way of living, our enemies are near. Stand against injustice and Gotham in the order. Let the beast roar, monsters of hardcore.